at sige det højt. Hvorhen? Mangler vi ikke også en biograf? Det synes jeg ikke, for jeg synes med den kollektive trafik, så er det rimelig nemt at komme til de biografer, der nu er i de andre lokale, hvad kan man kalde det, naboby eller bydel, som der nu er. Okay. Hvad skal jeg så nu? Jeg tror bare, du skal blive ved med at stille mig nogle spørgsmål. Nå, okay. Husk at skrive ned, hvad jeg svarede, ikke? Nå, hvor skal vi skrive det ned på? På samme side som spørgsmålet, okay, tror jeg. Okay, så skriver vi lige ned. Hvad sagde du? Ja, det synes jeg ikke, fordi det er nemt at komme over til alle andre biografer herfra. Okay, vent lige. I kan bare skrive nej. Okay. Patrick! Du skal ikke gå. Nå. Okay, og så... Okay, ikke den der. Synes du, det skal mere et eller andet musik i Valby? Om du synes, der skal være musik i Valby? Ja, det tror jeg, der står. Synes du, der skal være M-U-S... Ja, okay, det er lidt svært at læse skråskrift. Altså, jeg synes, at det kunne være fedt med lidt mere musik herinde i Valby. Så kan det være, at jeg selv personligt vil komme her noget oftere. Men jeg ved, på baggrund af, at jeg bor på Nørrebro, så ved jeg, at det har været en stor succes med en masse musiksteder og musikarrangementer i lokalområdet. Okay, så du synes, at der skal være lidt mere musik? Ja, det synes jeg. Okay. Kommer der en biograf i Valby? Det tror jeg ikke, der gør lige nu og her. Jeg tror, man vælger at prioritere midlerne på en lidt anden måde, end ved at bygge en biograf. Så det er et nej? Det er et nej. Okay. Okay. Og så finder vi en til. Den der. Synes du, vi skal have en biograf i Valby? Nej, det synes jeg ikke. Men er jeg ikke blevet stillet det spørgsmål egentlig? Nej, det, vi har ikke skrevet det. Det er den samme side, åbenbart, eller sådan noget. Der kom en til med det, men jeg okay. Jeg synes ikke, der skal være en biograf i Valby, fordi det er meget nemt at komme over til de andre biografer. Det synes jeg også. Der er enig med dig i. Det er godt, min ven. Jeg synes også, det er nemt at komme til fisketog, for eksempel. Ja, man kan bare tage cyklen, eller toget, eller bussen, eller sådan noget. Det er min mor kører mig, så sådan er det. Okay. Hvad for noget? Der? Ja. Det er S-A-D-T. Nej, det er O. Ja, så O-S-O-D-T. Hvad betyder det? Jeg tror ikke, der skal stå godt. Er det ikke et G, måske? Jo, det kan også være. Synes du, det er godt, der kommer en svømmehal ved Valbyhallen? Skal der ikke være en biograf i Valbyhallen? Ja, det tænker jeg også allerede. Altså, det ved jeg ikke, om jeg synes. Jeg synes godt, man kunne have prioriteret midlerne på en anden måde. Nå, nu kommer der en anden. Okay, så det var et nej? Det var et nej. Okay.